så er det tid til et scooterdyk, hvor vi skal have lidt hjælp fra elektronikkens verden. Og det gør så arbejdet for os, i stedet for at vi skal bruge finderne og bruge energien, så kan vi slappe af nu, holde fast i scooteren, strække arm, og så bare lade sig nyde turen med en hastighed på en 5-7 km i timen cirka, går det. Så det bliver vildt fedt, så lad os hoppe i baljen.